I dag dykker vi ned i en af de allermest følelsesladede perioder i dansk litteratur. Romantikken. Fra omkring år 1800 til 1870 skyllede en bølge af intuition og fantasi ind over landet. Danmark var dengang i dyb krise. Vi var gået statsbankerot og havde mistet Norge. Derfor havde befolkningen massivt brug for håb og en stærk fædrelandskærlighed. Den tørre fornuft fra den tidligere oplysningstid blev nu resolut skubbet til side. I stedet begyndte store forfattere som Adam Oehlenschläger at hylde det nationale, historien og naturen. Man søgte efter det gode, det sande og det skønne. Alt i verden blev set som en stor levende organisme, gennemsyret af en guddommelig ånd. Det var også i denne kreative guldalder, at nationalsangen "Der er et yndigt land" blev skrevet. Så næste gang du mærker suset i et gammelt eventyr eller naturdigt, så husk, du smager på den danske romantik. Tak fordi du lyttede.